Her er tale om en kombinationsøvelse, hvor der arbejdes med boldøvelser, agility, første berøring og orientering. Den enkelte spiller skal arbejde med 3-4 forskellige aktioner i træk. Det er vigtigt, da det afspejler kravene i spillet. Spillerne arbejder på forskellige stationer. De starter med at bevæge sig igennem hækkene, men på forskellig vis. Der kan foretages mange variationer af bevægelse. På den ene station er der valgt basishække i arbejde med både frontjumps og sideværs hurtigt fod i sæt. Og på den anden øvelse, sprint med sidejumps. Sprint sidejumps. Her arbejder spillerne med acceleration og hurtig fodflytning. Hop sideværs over hækken. Vigtigt at være i balance og lande med forskudt fodstilling. Spilleren accelererer efterfølgende ind i firkanten, hvor han eller hun modtager en bold fra serveren. Man tager bolden til enten venstre eller højre. Hvilken vej spilleren bevæger sig, afhænger af farven serveren tager i vejret. Orientering uden bold. Finte afslutning. Gennem de røde toppe udfordres frisparksmanden med finte, hvorpå der afsluttes på mål. Orientering med bold. Gennem gule toppe afslutter man på det mål, der anvises af spilleren med to forskellige farver toppe. Orientering med bold. Efter spillerne har forceret hækkene, sprintes frem til spydene. Disse forceres som vist, hvor der arbejdes med agility rundt om spydene og derefter ind i firkanten. Med en første berøring skal spilleren bringe bolden ud af firkanten og afslutte på mål. Serveren anviser, om det er højre eller venstre side, spilleren skal gå til. Øvelsen kan have mange spillere med ad gangen, men også mange trænere til at assistere øvelsen.